Det er noget, jeg selv laver. Det er en lokalt produceret produkt. Vi bruger vores egen mælk, det er vores base råvær. Vi selvfølgelig laver sorbet også, for dem, der ikke kan lide mælk. Vi laver yoghurtis, for dem, der kan ikke tåle æg. Og så laver vi mælkeflødeis. Isene er lavet baseret på vores egen lokale råvær. Om det er frugt, så får jeg det på nogle lokale frugtavl, og der, hvor jeg kan. Selvfølgelig appelsiner og bananer kan jeg ikke. De kommer fra udlandet. Vi har lakridsis, som er utrolig populær. Jeg er ikke selv til lakrids. Vi har en chokolade her. Og pistachen, som du kan se, den er ikke så særlig grøn, men det er, vi bruger ingen farvestoffer. Okay. Og det her, det er en yoghurtis. Og så skal vi tage den anden farve, så sætter vi en hyldeblomst på. Og når hyldeblomsten lige var ude i lægerhegn, så var vi ude og plukke hyldeblomst og lave hyldeblomstsaft. Og vi vil så gerne have noget på for noget toppings, også når vi sætter til fester, men det anbefaler vi ikke, fordi vi synes, vores is er god for sig selv og har en god smag, og jeg synes, man udlægger det, når man handler det super. Hvad med lidt flødeskum ovenpå? Og vi har flødeskum ind i. Ja. Det er lavet med rigtig flødeskum. Alle mælkis er lavet med rigtig flødeskum. Så jeg plejer at sige til folk, god for den er med i isen.